Valdemar, du stod bag i chokstarten, hvor I scorede efter 1 minut. Ja. Hvordan ser du målet? Jeg ser det som lidt heldigt, fordi at forsvaren retter den af bagved, og så lægger den oplagt til et mål. Du lavede mål, du har også lavet et par andre i løbet af turneringen. Ja. Er du vant til at score? Ja. Hvad var jeres gameplan i dag? At vi skulle spille, som vi plejede, og så skulle vi lægge et højt pres fra start, og så... Ja. Hvordan synes du, det gik? Det gik godt. I var jo ligesom presset i første halvleg. Ja, vi var ligesom presset, men så tog vi det stille og roligt, altså. Men... Nu venter så en spændende kamp til foråret. Hvordan ser du på det? Det gør der. Det er en spændende kamp. Jeg tror, der kommer meget pres på det. Kommer I til at gøre det lige så godt, som pigerne gjorde for 2 år siden? Ja.